Du har født ved kejsersnit. Derfor har du en anden healingsproces end dem, der har født vaginalt. Du har et ar, der skal lukke sig, uden at danne for meget arvæv. Så derfor er det vigtigt, at du får skabt fleksibilitet og blodgennemstrømning hernede ved arret, så det ikke knuder sig sammen. Der er flere måder, du kan gøre det på. I starten der er du sikkert øm og spændt hernede, og måske gør det ondt. Og nogen har en tendens til, når de gør det, at de så begynder at trække vejret herop, fordi så kommer det ikke ned omkring arret. Det må du også gerne lige gøre i starten, men når du så har gået et par dage, så må du gerne langsomt begynde at få dit åndedræt længere og længere nedad. Og til sidst få dit åndedræt helt herned, så du med dit åndedræt skaber noget bevægelse og blodgennemstrømning nede ved dit kejsersnitar. Du kan bare starte med at have fokus på at få åndedrættet nedad. Det er vigtigt, når du arbejder med det her med eller et ar hernede, at du ikke gør noget, der gør ondt på dig. Du må godt være lidt øm og spændt, når du trækker vejret ned til dit ar, men det skal ikke gøre ondt. Når du så har fået åndedrættet herned, så kan du eventuelt overveje en gang, men bare lige at lægge hånden på. Og når du så ånder ind, så går hånden med ud. Og når du ånder ud, så trykker du bare en lille bitte smule ind på arret. Ikke noget, der gør ondt. Og så ånder du ind, og så går din hånd med ud. Og når du puster luften ud igen, så trykker du en lille smule ind mod arret. Det her må du gerne lave, mens du stadigvæk har plaster på, og arret ikke er helt lukket. Men som sagt må du ikke trykke hårdt. Når så er arret helt lukket, så må du gerne begynde at lave noget massage nede ved arret. Du skal være sikker på, at det er helt lukket, og sårskorperne skal være væk, fordi vi skal ikke have noget infektion hernede. Det du kan gøre ved, når du laver massage, det er at købe en ny olie. Det skal være en ny olie, så den ikke er sådan gammel og harsken. Så køb en ny olie af en god kvalitet, og så tag lige lidt olie på hånden, og så i starten så masserer du bare blødt og roligt rundt omkring dit ar. Bare rundt om armen. Arret stille og roligt. Når du så har gjort det et stykke tid, så kan du prøve stille og roligt igen og massere inde på selve arret. Og når du har gjort det et stykke tid, så kan du begynde at lave nogle stræk nede ved arret, hvor du sætter hånden på hver sin side af arret, og så strækker du den ene vej og den anden vej. Og så kører her fra side til side med hænderne, så du får lavet stræk på hver sin side af arret. Det må stadig ikke gøre ondt. Og du må ikke få dårlig samvittighed. Hvis du ikke får gjort det i starten, hvor du måske er træt og balleret efter fødslen, og dit barn kræver dig meget, så starter du bare op på det her, når du har overskud til det. Ingen dårlig samvittighed, hvis du ikke får gjort det. Efter et stykke tid, så kan du også komme i gang med at lave nogle stræk, hvor du laver noget bevægelse og noget stræk for arret, hvor du får de her bindevendskæder, der er hele vejen ned her, hvor du får lavet et stræk, som er rigtig godt at få lavet. Nu vender jeg mig om på siden, så sætter jeg hele foden i på det første ben, og tåen i på det bagerste ben. Tag armene op over hovedet, bliver en lille smule tilbagelænet, og armene også bag hovedet her. Og så laver jeg nogle bouncende stræk, og jeg strækker hele vejen ned igennem her, når jeg gør det her. Det gør jeg hele vejen ned. Og når jeg kommer ned, så tager jeg armen op igen, armene op igen, og så laver jeg de her bouncende stræk. Jeg er også gammel kejserinde, og jeg kan simpelthen mærke de her stræk stadigvæk nede i mit kejsersnitar. Ikke at det gør ondt, men jeg kan mærke, at når jeg gør det her, så kommer jeg helt ned til mit ar. Og når du så gør du cirka 3 gange på den ene side, så skifter du fod, så tager du den anden fod foran, sætter tæerne i gulvet på den bagerste fod, og så laver du igen de her stræk. Det kan være, at nu går jeg meget tilbage med overkroppen. I starten kan det være, at du bare skal være lidt længere op med overkroppen, men for at jeg skal kunne mærke det ned i mit ar her nu, så skal jeg langt tilbage med overkroppen, og armene skal godt tilbage. Og så tager jeg også 3 gange på den her side. Sidste gang her. Og hvis baby ikke har kaldt endnu, og du har tid til det, så kan du lige lave den sidste, hvor du stiller dig. Sådan her med en god afstand mellem fødderne. Armene op over her, overkroppen en lille smule tilbage. Og så laver du de her bouncende stræk hele vejen
heroverfra og hele vejen ned til dit kejsersnit, der har helt ned til bækkenbunden rent faktisk også. Og den her, den kan du så også lave 3 gange. Og så kan du ligge dig ned og slappe af bagefter.